Hej, mit navn er Lars. Jeg er 50 år gammel, og jeg er Ryobi produktambassadør. Det betyder, at jeg får mulighed for at teste forskellige af Ryobis produkter. Og det produkt, jeg har til test nu, er deres OnePlus Inflator Deflator. Sådan her ud. Den er forholdsvis kompakt. Den vejer ikke særlig meget. Og den kommer med nogle forskellige tilbehørsdele, slanger. Der sidder en slange på den ene side og en slange på den anden side. Vi skal prøve at tjekke dæktrykket, samtidig med at vi så får dæktrykket op på det niveau, det er sat til. Og på den her bil er det 2,6 bar. Den bundstykket på slangen passer på dækket, og så låser man den ved at skyde den nedover. Indtil den når det tryk, den skal have, hvor efter pumpen automatisk slår fra. MI, som er OnePlus seriens inflator og deflator batteridrevne minikompressor. Så er den virkelig funktionel og utrolig nem at bruge. Så jeg kan klart give min anbefaling til at købe den her enhed. Den gør præcis, hvad den lover, og den gør det rigtig godt.